Johan, efterårssæsonen begynder om lidt over en uge. Forårssæsonen gik ikke helt, som du havde håbet. Der var noget skade, halløj, som du så har bøvlet med hen over sommeren. Hvordan går det med det nu? Det går fremad. Jeg træner med i dag, og det føles, altså, det er lidt det samme. Jeg kan stadig mærke det hele tiden, men vi prøver at dosere det rigtigt. Så som det er lige nu, så satser jeg på at træne anden hver dag, og så styrke og cykle osv. Mens de andre træner sådan. Men jeg synes, det går fremad, men det er stadig, jeg bøvler stadig lidt med det, så men jeg håber ikke, det går alt for langt ud, før jeg kan træne fuldt med. Tålmodigheden svær at holde? Ja, det er virkelig frustrerende, også fordi når det går lidt lang tid, og jeg havde håbet på at træne fuldt med hele opstarten, og nu har jeg så ikke trænet så meget med, men det går den rigtige vej trods alt, men det er virkelig frustrerende, det er det. Når du kigger på holdet, og nu træner med sammen med dem i dag, hvordan ser du så vores trup her til den kommende sæson? Jeg synes, den er stærk, det synes jeg. Vi har to spillere til hver plads, og der er hård kamp om alle pladser på hver bane, så jeg ser den som en stærk trup, men det skal også være præstere hele tiden. Og, vi spillede godt mod Malmø, har jeg hørt, selvom jeg ikke så kampen, og i går var det måske mindre godt, men vi skal opdatere den, fordi der kun er noget ud nu til turneringsstart, og vi skal være skarpe der. For dit eget vedkommende, så gætter jeg på første fokus er at komme helt på 100%. Derefter, hvad tænker du da? Ja, det er lidt svært at se længere fremad end det, men jeg satser kun nu, at det er helt klart. Og så er det selvfølgelig mit mål at spille mig lidt en plads på holdet, men lige nu er det ligger lidt langt i fremtiden, men hvis jeg bliver klar på et smule, så får vi se. Super, det glæder vi til. Tak.